Dujardins maleri af en dreng, der blæser sæbebobler, er malet på lærred og påført en lys grundering. Og grunderingen lader Dujardin skinne igennem i flere områder af motivet. Særligt her i det røde klæde, som omkranser drengen. Der ser vi særligt i de mørke, i skyggepartierne her, at Dujardin har påført en organisk rød lak direkte på den lyse grundering, hvorimod han i andre områder af klædet har opbygget farven ved at påføre flere lag oven på hinanden. Der fandtes en række forskellige organiske røde farvestoffer i 1600-tallet, og flere af dem var meget tidskrævende og blev udvandt af blandt andet lus og planter, og det gjorde dem også meget dyre. Flere af dem var faktisk dyrere end guld på det her tidspunkt. Et billigere pigment, som blev anvendt i 1600-tallet, var blandt andet det blå pigment smalte, som vi ser anvendt i Abraham Blumerts værk Venus og Adonis.